handlinger. Ja. Ja, ballerina. Sikkert. Jeg tror ikke, du vil tåle det her, Katrine. Ja, Katrine, så falder du snart. Det må du egentlig gerne. Fald. Fald. Okay, det er jo så komisk. Du må også gå ind i landet, eller sådan noget. Jeg falder aldrig, og så falder jeg ind i vinduet og knuser det, og så... Nu får du dine hænder ind i det der. Jeg er et påfugl. Eller noget. Du er en skræmmende påfugl. Ja, jeg sagde jo, du faldt. Ej, du er helt rundt på det. Det tror jeg på.